Det han er død, ham der. Hvorfor er der ikke med Christian der? Velkommen tilbage her. Hvordan har du? Jamen det gør. Hvad siger du? Du kører ned 3 gange og mister over fucking. Jeg mister over 50.000 på det her pis her. Jeg blev kørt ned 3 gange i løbet af biler. Nå, prøv helvede, mand, jeg står over. Nå. Hvad skal vi gøre? I skal fandme skynde jer ride ham der, jeg skal... Han er død. Hvad er det noget nyt? Han er død. Vi kan ikke gøre noget. Smut. Væk fra livet. Ej, men fuck den er grim, den der nævsvogn i en tag. Ja, har du ikke et plaster? Jeg har brækket mit ben, så det kan godt være, at jeg skal få lidt mere end plaster. Du kører i kraft, det er muligt. Hallo. Hallo, husk, du skal ikke revive ham. Skal vi komme ned til Gissel, eller til banken, eller hvad? Goddag her. Du får et plads efter. Banken gør. Det tror jeg, ja. Jeg stiller min bil. Så det, goddag her. Det er ikke vigtigt, det er kun når de politiet kalder sådan noget, hvis du tager noget. Skal vi bare blive ved med at... Skal vi blive oppe i området, eller? Vi har travlt nok i forvejen, så bare bliv ved. Hallo, hvorfor? Hvad sker med min kollega nu? Jeg har en død kollega ved garagen. Altså, det går helt amok stadig. Du ved jo, at de autofærd lækker. De er også lidt ude. Goddag, kollega, hvordan har du? Den sidste beslutning var død. Ved du, hvad der er sket? 5 år. Nej, jeg har det. Det går. Ved du, hvem der gjorde det? Kan I lige Det var en eller anden sort. Er der nogen, der har et plaster? Ja. Må jeg ikke få et plaster? Nej, Kan I ikke flytte jeres bil? Nej, flyt dig selv. Medic, har du ikke et plaster? Så kan jeg så fjerne tak. Det er medic. Jeg prøver det. Skal jeg også komme eller ikke, sejt? Nej, ikke lige nu. Vi er 2 her. Det var jo. Det der gisselsituation, er det... Nej, det er først, når vi bliver tilkaldt, så kommer vi. Ellers ikke. Det er nemlig bare nogen, der har sådan stående der. Medic. Ja, jeg er travlt. Du får et plaster her. Tak. Det er fint, det gør simpelthen så ondt. Det kan jeg godt se. Du har fået en ordentlig hudafskrabning. Så. Tak du. Det er slet. God dag. Hej, så. Skal vi finde en bil? Går det til natten, når man slår andre ned? Det kan du lære det, mand! Jeg prøvede også. Ved du, hvor lang tid jeg har prøvet? Hvor nederen, mand. Hvor er det nederen, mand? Er det vores helikopter? Ja. Men kan du ikke tage ham der? Hvorfor skal du komme til? Hvor? Hvem hvad hvor? Kom med mig, Mikke her. Altså, der ligger ikke nogen her. Der ligger et lig. Kan du ikke hjælpe? Han er fuld til det. Der ligger ikke nogen her. Ja, der ligger et lig. Yes, der kom han. Og der er reporter. Jeg har det hele på GoPro.